På den anden side af havet, i landet med de øde fjelde og dybe fjorde, ligger det lille familiebryggeri Grans. Her har Grans-familien brygget godt øl i mange generationer, og det gør de stadigvæk, med godt gammelt håndværk og det reneste vand i verden. I dag er Grans anført af brødrene Edvard, Håkon og Morten. For ikke så længe siden talte Herren til dem. Glæden skal deles med vores broderfolk. Farfar? Danmark! Og båret frem af frihedens vinde, rejste de 3 Grans øl og de 41 svenskere, som var lejet ind som ballast. De mødte modstand, udfordringer, men ikke mere end hvad Grans-familien har mødt til alle tider i sin kamp mod de mægtige bryggerikarteller og meningsløse bureaukrati. Takket være kraften i det dejlige øl og 41 svenskers offer, blev det mørke tyranni fordrevet, og sådan ender vores fortælling om